Hej vandmand! Så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Så skal du smide mig en besked, og så finder vi ud af det. Jeg vil også sige, at den her læsning, det er til vandmand, sol, måne og ascendant. Og jeg vil altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, fordi i nogle måneder, der vil de altså resonere mere til dig, end dit soltegn gør. Jeg vil også lige benytte lejligheden af at gøre lidt reklame, for jeg har her i januar måned været et smut forbi Avning til en lille, hvad hedder det, hyggetarot dag. Og der finder du energiernes hus, så bor du på Djursland eller i området, så kan jeg helt sikkert anbefale dig at kigge forbi deres lækre lokaler. Når det så er sagt, så synes jeg bare, at vi skal se at komme i gang, fordi der er mange budskaber til dig i dag. Jeg benytter mig af et helt nyt sæt tarotkort. Celtic Tarot hedder de, og hvad hedder det... Og det er første gang, at jeg læser i dem, så det er jo lidt spændende. Men vi starter med et energierne omkring dig her i februar måned. Og du har fået kortet, er det nummer 12? Det er nummer 12. Og som du ser, så har vi en cirkel, og inde i den her cirkel, der har vi et barn. Et barn handler om en fødsel, og fødsel er tegn på et nyt projekt. Så der kommer altså til at ske noget nyt. Måske du starter et nyt kursus. Måske du starter nyt arbejde. Måske du lige er gået på barsel. Måske at du er gået i gang med at planlægge drømmeferien, men det korte og lange er i hvert fald, at der kommer til at blive født et nyt projekt her i februar måned, og det nærer du meget kærlighed til, og vi kan nærmest se, hvordan cirklen den går hen over hans thorax, og hvordan den dækker hans hjerte, så det er virkelig en sag, du brænder for. Og så kan man se, hvordan han nærmest har det her smil på læben, så det er altså også noget, der bringer dig enormt meget glæde, det her nye projekt. Man kan også næsten fornemme de her lidt lilla farver, og lilla handler om magi, så universet er altså stærkt forbundet til vandmanden her i februar måned, og vil virkelig hjælpe dig godt på vej i det her nye projekt. Altså. Så det bliver spændende, hvordan det resonerer på dig her i februar måned. Det næste kort, du har fået, det er 10 mønter, og 10 mønter handler om familiesammenføring. Det handler om lykke, harmoni og glæde. For nogen handler det om et nyt arbejde, for andre handler det om en lønforhøjelse, og for helt andre handler det simpelthen om at vinde i en gevinst. Altså. Og når jeg siger gevinst, så er det ikke altid af økonomisk art, selvom vi taler pengene eller mønterne her. Men du er i en periode, hvor du virkelig kigger på dig selv, du er reflekterende, du er velovervejet, og du kan virkelig mærke, hvordan glæden den bare fosser ind i dit liv. Og det er et rigtig godt tidspunkt på at starte nye projekter for dig, fordi de vil lykkes her i februar måned. Så taler vi nye partnerskaber, om det er venner, forretningsaftaler eller kærlighedspartner, så er der altså virkelig grobund for det her i februar måned, fordi du er stærkere, end du nogensinde har været før. Og vi har altså den dansende kvinde her, så du vil altså også have godt af at komme ud og bevæge din krop lidt og danse lidt på bordene. Så har du fået mønternes konge. Mønternes konge sidder og får lidt fodmassage. Så det, der virkelig også er i fokus, det er dit velvære.
Husk at pleje dig selv. Måske at du vil have godt af at komme en tur til massøren og få løsnet lidt op i alle de minoser, du har i kroppen. Men det korte og det lange det er, husk at tage imod den omsorg, som menneskerne i dit netværk de giver dig her i februar måned. Husk at tage imod, fordi du trænger altså, du trænger til det. Du er hårdt arbejdende her i februar måned, og der er mange bolde i luften, og der er mange nye projekter. Du har også meget energi, men det er også lidt som om, at du har lidt for meget krudt i rumpetten. Så derfor er et godt råd også at huske at trække stikket og passe på dig selv i den periode, som vi går ind i nu her. Så har du fået Stavenes dronning. Stavenes dronning, hun er virkelig en blomstrende periode. Vi har solsikkerne her i brystet på hende. Og blomster handler om selvudvikling, så du rykker virkelig hurtigt på bæret her i februar måned. Og så har jeg altså også lyst til at sige, at for mange derude, der vil I altså være særlig modtagelige for graviditet. Fordi man kan næsten fornemme den frække penis, hun sidder på her, hvis man har en god fantasi, og min fantasi fejler i hvert fald ingenting. Men det kan også være tegn på, at der virkelig er gang i seksualiteten, og du virkelig er ved at finde dig selv. Kvinden, hun sidder i sin stol. Hun er grounded, hun er jordnær, og hun har styr på sit fundament, så du ikke spor i tvivl om din egen energi, og du ved, hvad du har at give af, du ved også, hvor du skal satse din energi, og hvor du ligesom får noget ud af dine investeringer i al almindelighed. Folk de ser op til dig i de her dage, fordi de kan virkelig se, hvordan du udvikler dig, og hvordan du spirer. Altså, du er en kæmpe inspirationskilde for mennesker i dit netværk. Så har du fået syv bæger handler altså om at have mange muligheder. Og hvad for nogle muligheder skal du så vælge? Vi har alle de her skygger. Man kan se personerne heroppe bagved. Og man kan næsten fornemme, at det godt kunne være sådan lidt alien-agtige skygger, der står derude. Så måske de her nye projekter, du skal til at træffe et valg omkring, det omhandler andre mennesker, andre energier. Der er en rose i det ene bæger, og roser symboliserer personlig udvikling. Så igen det her med, du er det er ligegyldigt, hvilken retning du vender dig i februar måned, så handler det rigtig meget om dine energier, og hvor du ligesom kan få mest muligt ud af din personlige udvikling. Så husk at sætte din penge på dig selv her i februar måned, fordi du er virkelig en inspirationskilde uden lige. Vi har vandet følelser, så de her beslutninger, du skal træffe, kommer altså til at skabe lidt uro inden i dig, fordi vi netop har, der er aktivitet i vandet. Så husk at trække stikket og mærke efter, hvad der føles rigtigt for dig i hele den her proces. Det sidste kort, du har fået her, det er syv mønter. Syv mønter handler om at nære sin energi. Syver i det hele taget handler om at træffe valg, ligesom de syv bærer handler om at træffe et valg og have mange muligheder. Men de syv mønter handler altså i den grad om at nære sin energi. Det er rigtige steder.
de her minder, det her tvillingepar, de er i gang med at lave en tryllebryg, fordi de har kastet deres kærlighed på en kvinde, som der er et billede af her. Så måske du er ved at lave en trylledrik til en udkårende, du har forelsket dig i. Men den her forelskelse kan altså også omhandle det her nye projekt, som der er i fokus her. Fordi det er virkelig noget, du nærer din kærlighed til. Man kan næsten fornemme, hvordan at jorden er rund, og når vi ser cirkler, så er det altså en afslutning af cykluser. Men fordi det ikke er en helt afsluttet cirkel, så er du altså i den her kæmpe forvandlingsproces, der altså kommer til at fortsætte ind i marts måned. Stærke energier, du har her i februar måned, må jeg sige, kære vandmand. Det sidste kort, jeg har til dig, det er et godt råd, og du har fået, eller en krystal hedder det, og du har fået en ametrin. Balancer maskuline og feminine energier. Giv din feminine side lov til at inspirere dig selv kreativt, og lad din maskuline side give dig selvtillid. Ja, spændende! Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære vandmand. Jeg ønsker, du får en helt igennem fantastisk måned. Del, like og kommenter endelig videoerne, hvis du har lyst til det. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en personlig læsning. Og ellers så ses vi i marts til endnu en læsning. Ha' det godt. Hej hej.